Jakob Mikkelsen, jeg har lige trænet sidste gang inden jeres kamp mod FC Nordsjælland i morgen. I har jo trænet på kunstgræs. Hvordan er dine fornemmelser og forventninger herinde kamp mod Nordsjælland fredag aften? Jeg forventer en tæt kamp mod et godt Nordsjælland-hold, der især på hjemmebane er rigtig, rigtig dygtig til at spille hurtigt. Og der vil være passager i kampen, hvor man føler, at man kommer selv efter den. Men der kommer også passager i kampen, hvor man er i kontrol, og hvor det er Nordsjælland, løber efter en. Fordi det er svært at komme ind og få de her erobringer på det her enormt hurtige underlag. Så det er to hold, der gerne vil frem over isen. Det er to hold, der gerne vil skabe chancer. Jeg forventer i øvrigt en målrig affære mellem to hold, som plejer at spille jævnbødt i kampe mod hinanden. Så jeg forventer et tæt og se, hvad det opgør i morgen aften i farven. Og I har jo i de første fem kampe jeg hentet 9 point. Og hvis vi skal tage sådan en lille kort status her, fem kampe ind i sæsonen. En ting er pointene, noget andet er sådan det spillemæssige. Hvordan synes I, at I er kommet fra land? Og vi sagde jo efter Esbjerg-kampen, må det være, at 4 kampe, 6 point, det var godkendt. Og så vinder vi over Randers, så er vi vel lidt mere end godkendt, rent pointmæssigt. Spillemæssigt har der været gode ting, og der har været dårlige ting, hvor man kan sige, den bedste halvleg, vi vil spille, er mod FCK i premieren, og vi spiller en rigtig, rigtig god halvleg. De får så desværre et hjørnsvarsmål lige inden pausen, og gør, at det er vand på deres mølle, og så får de udlignet 2-2, og så tager vi 3-2 i en kamp målt på spillerchancer og stats, som jo ikke er alt i fodbold. Der skulle det måske have været en pointdeling, men når man fører 2-0, er vi selvfølgelig ærgerlige over, at vi ikke vinder. Så spiller vi en god kamp hjemme mod Lyngby, hvor vi dominerer i 75 ud af 90 minutter. Vinder fuldt fortjent, både på spil og chancer og stats og fornemmelser og hvad det ellers er. Så tager vi til Brøndby og spiller en dårlig fodboldkamp, fik jeg også sagt bagefter, og der vinder Brøndby fuldt fortjent. Vi havde de marginaler, der skulle tæt over, men var for dårlige i mange af spillets facetter til at kunne få point på Brøndby Stadion, til trods for, at vi fører. Så har vi en kamp i Esbjerg, som vel er en 0-0-kamp, hvor Sanders Svendsen viser den individuelle klasse. Og så spiller vi en kamp mod Randers, hvor vi er klart bedst de første 25 minutter. Randers har par store chancer, som tæller godt i statistikken, men billedet af første halvdel af første halvleg er, at vi er klart bedst. Vi laver et par personlige fejl, der gør, at de får et par chancer. Derefter så har Randers en periode, hvor de er bedst. Men overall, også på stats og spil, der er det fortjent, vi fører i pausen. Det har der været ens for både fra Esbjerg og Randers kamp, det er, når vi så kom foran, så har vi været rigtig dygtige til at lukke af, og det glæder mig meget, at vi har fundet tilbage til noget af den base, som vi havde sidste år med, at vi er svære at lave chancer imod. Så leder vi stadigvæk efter automatismerne, og det er flydende angrebsspil over 90 minutter, men 9 point i 5 kampe, det er vi tilfredse med, og ved udmærket godt, at der er plads til forbedringer, både i fornemmelser og på stats og på det faktuelle, der foregår på banen. Ja, for i forhold til især de seneste 2 kampe, så har det været nogle smalle sejre og nogle tætte kampe, hvor I godt nok har haft et boldovertag, men i forhold til skabte chancer og sådan noget, er I der, hvor I skal være, synes du? Nej, man er aldrig der, hvor man skal være rent fodboldmæssigt. Men vi har spillet 4 tætte kampe i år, og 1 klar sejr over Lyngby. Og i de 4 tætte kampe, der har været spillet, der har vi tabt 2 og vundet 2, og det er jo meget symptomatisk for den liga, der er. Vi taber tætte kampe til Brøndby, selvom vi præsterer dårligt, og mod FCK. Og så har jeg spillet tæt kampe mod Randers og mod Esbjerg. Og jeg vil stadig sige, skulle der være en vinder mod Randers, så var det fortjent, det var os. Esbjerg var en typisk 0-0-kamp. Så overall, 9 point, 5 kampe, uden at have spillet fantastisk, det er ikke så dårligt. Okay, hvis vi tager nogle lidt mere sådan meget håndgribelige ting, så vi i seneste kamp, at det her Mathias Greve med fra start, Troels Kløve gik ud undervejs, I har vekslet lidt, især på de der midtbanepositioner. Hvis vi lige starter med mandskabssituationen, har du kunne vælge på alle hylder til morgendagens kamp i forhold til skader og sådan noget? I forhold til skader kan vi vælge mellem alle. Nu skal vi lige have evalueret på den sidste træning her i forhold til dem, der havde lidt småting, og hvordan de kom igennem den. Men som udgangspunkt, så ser det fornuftigt ud, at der er frit valg på alle hylder. Og forstået på den måde, vi solgte Alexander Ludvig i går, så ham kan vi desværre ikke vælge imellem. Fordi at Ludvig har om nogen været en fantastisk ambassadør for OB i det år her. Jeg har været i klubben, og han har været her. Man skal lede længe efter en karakter som ham, som både når han spillede, og når han var skadet, og når han sad på bænken, at komme med den viljestyrke og støtte holdet på den måde, som han gjorde, der har jeg kun kæmpe, kæmpe respekt for. En sand professionel og en sand guttermand. Desværre så
fik han ikke til sidst den spilletid, som både vi og han havde håbet på, og derfor ville vi ikke stå i vejen for det gode menneske, som ud vi er, da chancen for at sætte ham til Horsen bød sig. Men synes du så, du mangler en brik dernede? Nu ved jeg godt, det er Jesper Hansen, vi skal spørge om transfers, men altså en mand ud, vil du så gerne have en ind? Ej, det siger næsten sig selv, og at det er Jesper Hansen, der skal svare på de spørgsmål her, men må ikke, der kommer til at ske lidt mere, inden transfervinduet lukker. Okay, og hvis vi så lige vender tilbage til det her med, at jeg synes, at I har roteret en lille smule ind på midtbanen. Er det sådan, at I leder efter den optimale, eller er det fordi, I simpelthen ikke har en, det man kan sige, en idealopstilling, og det er så de samme 11 hver gang, at I skifter det fra gang til gang? Hvad skal vi ligge i det der med, at så altså, var det grevet i går sådan pludselig i fredags? Jamen, der er opstået et hul efter, at Kasper Nielsen er blevet solgt. Og også at Sten Gryde blev solgt, og der er lidt mere håndgribeligt med målmandsposten, at der er der tre muligheder at vælge imellem. Der har vi så valgt Oliver Christensen, og han har gjort det rigtig godt indtil videre. Men på 8-positionen, der har vi flere muligheder. Der har været nogle spillere, der ikke helt har været disponible, på grund af at de ikke har været i form. Blandt andet Moses Opondo og Julius Eskesen, som begge er på vej tilbage i topform. Og så har vi også vekslet mellem at spille 3-4-3 og 3-5-2, så derfor så kigger vi meget på, hvem er det, vi skal møde, hvem er det, der er i form, og hvad siger skadeshistorikken og situationen i det hele taget. Så vi kommer til at veksle, og det gjorde vi jo også sidste år, hvor både Julius Eskesen, Mathias Greve, Troels Kløve og Kasper Nielsen, alle fire, spillede mange kampe fra start på 8-position. Og nu har I 9 point efter de første 5. Hvad vil du gerne have de sidste 3 inden landsholdspausen? Jeg har 9 point, det siger sig selv. Og kan jeg få 10 tager mod dem? Det kan jeg nok ikke. Men vi tager en kamp i gangen. Der venter 3 tætte, jævnbyttige kampe. 2 af dem på udebane. Så vi tager imod alle de point, vi kan. Altså, det er sådan i Superligaen. Der er ingen nemme og svære eller umulige kampe. Det er klart, der er nogle kampe, primært når man møder Midtjylland og FCK, hvor man skal stå rigtig tidligt op for at få noget med på. Men de andre 12 hold, de er så tætte. Og det viser vores kampe indtil videre også i år. Vi har spillet 4 ud af 5 meget, meget tætte kampe. Det var kun Lyngby-kampen, som det er typisk var afgjort tidligt, hvor vi var bedre end dem. Og alligevel skulle vi et stykke hen i kampen, før vi fik sat sømmen i. Så det er en meget, meget tæt liga, og jeg er lykkelig for de 9 point, vi har fået, og en sæson med 3 direkte nedrykkere. Der har jeg sagt inden sæsonen, at det her det bliver brutalt, og det handler om at tage en kamp ad gangen, og vi er så rigtig dygtige hele vejen igennem, så kommer vi også top 6, som er vores store målsætning igen i år.